Det er jo meget sådan livet, der trådte ind. Super. Ja. Og så lige der besluttede jeg mig for, at lige der ved tavlen med børnene, for jeg kunne se, at de blev lidt urolige. De var jo i gang med at lære bogstavernes lyde. Og de begyndte at sidde og snakke og blive sådan lidt urolige over, at de, der var noget, de ikke forstod. Og sådan reagerer børn jo, når der er noget, de ikke forstår. De bliver urolige. Ja. Det er meget interessant, ikke? Ja. Altså, hvad man kan føre af, hvad man kan lave af konsekvenser og hvad man kan tænke sig til i den forbindelse. Urolige børn, aha, det er nok fordi, der er noget, de ikke har forstået. Og har vi problemer med uro i den danske folkeskole? Ja, det har vi. Der er mere, end lige det, mere til det, end det, jeg lige siger nu, men der er rigtig meget til det, at urolige børn, de bliver konfronteret med noget, de ikke forstår. Og så vokser uroen jo mere og mere, de ikke forstår. Så jeg besluttede mig for, bortset fra det, ved tavlen der, at det må vi gøre noget ved. Og sådan opstod Alcalea, i og med at undervise en børnehaveklasse og skrev onsdag på tavlen. Ja. Så besluttede jeg mig for, at det her må vi gøre noget ved. Så besluttede jeg mig for at lave en læsetrappe med trin, som børnene kunne være på, som de hele tiden skulle, hvad skal vi sige, forstå og kunne bestå, før de fik lov til at gå videre på det næste trin. Og det er en enorm tryghed for dem. Det vil sige, at der er aldrig nogen, der falder af. Ja. Der er aldrig nogensinde nogen, der sidder og bliver ked af det, fordi de ikke lærer at læse. Det sker simpelthen ikke. Fordi man bliver ved med at være på det trin, indtil man behersker det. Ja. Keep it simple. Altså, vi har den også på væggen derhjemme, og vores dreng, han går meget op i, hvilke trappetrin han er kommet til. Og det er jo netop ikke, altså, nu har vi så kun én elev i 0. klasse, ikke? Så, men altså, han konkurrerer jo stadig med sine søskende, men det gør han jo ikke med det. Det er jo hans niveau af læsning, der ligger på den. Og de andre har også brugt meget tid på, og netop, selvom de har lært at læse, så har de ikke tænkt over de der ting. Så det har faktisk været meget interessant for dem at tænke over, hvordan den her sådan, udvikling foregår. Og det er jo selvfølgelig forskelligt i alle slags sprog og alle slags måder at skrive og sætte sprog sammen på. Ikke? Ja. Og du kommer også ind på det der med, at man sammenligner sig med de andre, og sådan, og det gør man jo. Men den her måde at undervise på, der ligger der også i det, at man kan sammenligne med sig selv. Altså man kan konkurrere med sig selv. Ja. Altså vil jeg hurtigt op ad den læstrap, eller ikke så hurtigt op ad den, eller hvordan er jeg forhold til i går, og så videre, og så videre. Der er meget konkurrence, men ikke mindst med sig selv. Ja. Og det kan jeg godt lide, at det er sådan skruet sammen. Ja, fordi man kan jo ikke, det er jo fuldstændig relativt til, hvem man er sammen med. Præcis. Altså, så det har jo ingen betydning overhovedet. Man har jo kun indflydelse på sig selv jo. Ja. Så, hvad mener du så, at der er mest sådan galt med de andre læsebøger? Selvfølgelig, hvad de må have gjort sig nogle tanker også. Altså, nu skal man ikke sidde og kritisere andre den måde, men altså. Hvis de er meget gamle, må vi så Ole Bole? Ja, jamen det er faktisk noget af det bedre. Okay. Altså Ole Bole fra 1927, det er faktisk noget af det bedre, fordi det er, det er et meget lydret udgangspunkt. Udgangspunktet er meget lydret. Og det er noget med, at man sådan, sådan smager på lyden og sætter dem sammen. Og sådan. Det er slet ikke tosset. Søren og Mette? Det er heller ikke tosset. Der er nogen, der tror, at Søren og Mette er lydret. Altså, er det fra 1956, den første kommer, tror jeg? Ja, det mener jeg faktisk. Ja. Slet ikke tosset. Det er faktisk rigtig godt. Altså, vi har nemlig brugt det som fortsættelse til dine bøger. Det kan jeg godt forstå, og det er perfekt. Det er helt perfekt. Problemet har så været overgangen fra den her meget lydrette tilgang til, at Søren og Mette, som jeg forstår dem, fungerer mere med, at man skal huske, at det er sådan noget, vi introducerer et nyt ord hver side, og det er sådan set også fint, men vores børn følte så, at det var at snyde og kunne huske dem i hovedet, når de ikke var lydrette. Det er vist, der er nogle meget kloge børn, du har, for det er fuldstændig rigtigt. Ja. Det er sjovt, de siger det, fordi det der med at snyde, jamen det er jo rigtigt, fordi man, så lærer man det jo uden ad. Og det er, jeg vil lige vil sige, vejen til helvede, det er at begynde at lære ordene udenad. For det, hvis man har succes med det, så finder man ud af, okay, jeg kunne godt lære 10 ord, 50, 100,
måske 1000 ord, mere eller mindre udenad. Nå, det er sådan, man lærer at læse, tænker børnene. Aha. Men det er det ikke. Så det er meget, meget klogt set af dine børn, at det faktisk er snyd. Fordi det at læse i den vestlige verden, det er ikke at læse ved hjælp af ordbilleder. Det er at læse ved hjælp af at sætte bogstavernes lyde sammen til ord. Bogstavernes lyde sætter sammen. Det er vigtigt. Vi har nemlig også sagt, fordi hele tiden så siger vi, hvornår, så siger vi, at vores barn kan læse, og de er kun 3-4 år. Ja. Og så siger folk, men de kan nok ikke læse det her ord, vel? Og så har vi så tænkt over, hvad er så det? Hvornår kan man sige, at jeg kan læse? Og der har vi jo så sagt, at man kan læse, når man kan læse et ord, udtale det rigtigt og ikke vide, hvad ordet betyder. Det er i hvert fald, så er man ret skarp. Så er man ret skarp, ja. Det må man sige. Og når man kan læse ud af sammenhæng også. Ja. Også læse røvleord og den slags ting. Ja. Jo. Det er meget godt set, det må jeg sige. Men man kan jo stadigvæk læse, når man kan læse Bo Søren K, vil jeg jo mene. Altså det synes børnene i hvert fald. Ja, og det giver de har den der sådan, de har læst den første bog, Bosun K. Okay. Hvor den næste, når de har så læst den? Den var god. Hvor den næste, ikke? Altså og det er rigtigt. Man kan i hvert fald sætte bogstavernes lyde sammen til ord. På det lydrette niveau. Ja. Med to bogstaver. Og det er vel at kunne læse noget. Det er i hvert fald at kunne det grundlæggende med hensyn til læsning. Altså læsning er at sætte bogstavernes lyde sammen til ord. Det er definitionen på læsning. Og vi voksne støder jo også ind i ord ind imellem, som vi ikke kan læse, fordi vi netop læser med genkendelsen, og så det her ord har vi ikke set før, og vi kan ikke sætte det i nogen forbindelse med noget. Ja. Så det kan jo også, og det er jo også noget, vi sådan siger til børnene, at sige, altså det er helt okay, du støder, altså i dit voksne liv vil du også støde ind i et ord, som du ikke kan læse. Må det være, der er læsekoder på fransk, der er den franske læsekode, den engelske læsekode. Begge to meget besværlige læsekoder. Den tyske er noget nemmere, og den finske er vanvittigt nem. Du kan lære at læse finsk på et halvt minut. Du læser bare, hvor du står. Okay. Altså, jeg har prøvet at læse finsk. Det er bare sådan, nå, du forstår ikke en dyt af, hvad det handler om overhovedet, men du læser det bare sådan fuldstændig. Ja. Altså, det er meget, meget simpelt. Og det er også med norsk. Norsk er også meget nemmere. Ja. Det er meget lydret til sproget. Det er det. Sprog. Det vil sige, at man kan læse sådan her. Hvordan har du selv lært at læse? ja, jeg tror, jeg var det, man kalder for normal. Ja. Jeg husker ikke, at det var noget problem for mig at læse, men jeg husker heller ikke mig selv som sådan et fantastisk. Jeg var bare sådan helt normal til at lære at læse. Jeg havde ikke specielt problemer med det. Og måske grund til, at du spørger, det er måske, at du tænker, at jeg måske var rigtig god til at læse, da jeg var barn. Det var jeg ikke specielt. Eller rigtig dårlig. Jeg var ingen af delene, jeg var bare normal, tror jeg. Ja, så det er ikke sådan set, det er ikke sådan en oplevelse, der er sådan. Nej, og det har faktisk, sådan, jeg vil sige, at man kan blive en rigtig, rigtig god lærer, hvis man måske selv har haft lidt problemer med det, for så forstår man, hvad det er for nogle problematikker, som børnene har, når de sidder med det. Altså, der er mange meget, meget, meget dygtige folk, og jeg mener, det er ikke ironisk, det jeg siger, men som virkelig, virkelig kvikke, også rent sprogligt, som er voldsomt dårlige undervisere. nogle gange, ikke altid, men nogle gange, fordi at de kan slet ikke sætte sig ned på, hvad det er for nogle problemer, børnene har, når de skal i gang med at læse, specielt hvis de har problemer med det. Fordi det er for den underviser er det så simpelt. Det er jo bare at læse stort set, ikke? Altså det giver jo sig selv. Ligesom en IT-person, der skal forklare en almindelig menneske at bruge computeren. Præcis. Nogle gange er det sådan, at hvis man selv har haft problemer med det, ikke altid, men nogle gange, så kan man bedre sætte sig ind i børnens virkelighed. Ja. Det har jeg i hvert fald set nogle gange med nogle undervisere, som er blevet rigtig, rigtig gode. Selv har lidt problemer med det, men er blevet rigtig, rigtig gode at kan lave undervisere. Du bruger de store bogstaver i alle de der første bøger, og jeg er ikke helt klar over, om du bruger de små bogstaver i i drilleord. Jo. Der bruger du de små bogstaver. Vores dreng på 6 år sagde, at han ville gerne have. Jeg spurgte dig nemlig om, hvordan man kom fra de store ord til de små bogstaver, for det driller ham lidt. Ja, altså grunden til, at vi bruger store bogstaver, det er fordi, at jeg har observeret børnene, når de får lov til at gøre, hvad de vil.
når de selv får lov til at vælge, så vælger de, når de er i en begynderfase, så vælger det altid de store bogstaver. Altid. Altså, lille Emil skriver, laver en tegning til far og mor. Hvordan underskriver han den? Til far og mor fra Emil med store bogstaver. Altid. Og det så jeg igen og igen og igen og igen. Så tænkte jeg, okay, det er jo nok fordi, at børnene synes, det er det nemmeste. Og det er det også, fordi det er nogle store, enkle former, og det er først og fremmest et niveau. Det samme niveau. Altså hvis forestiller jer store bogstaver sådan her, ikke, så har vi for eksempel et lille g. Det går ned i kælderen. Så har vi et lille bogstav, et d for eksempel. Det går op på første sal. Ikke? Det vil sige, små bogstaver har tre niveauer, men store bogstaver har kun et niveau. Det er det vigtigste. Og små børn, de kan ikke finde ud af tre niveauer. De skal bare have et niveau. Det er rigeligt for dem. Rigeligt. Så indimellem så hører vi, at det er dårlig stil med det er stadigvæk nogen, der synes med store bogstaver og sådan noget. Der er også nogen, der disker op med nogle undersøgelser, som at der skulle have været nogle undersøgelser. Jeg har aldrig set dem. Der er aldrig nogen, der har forelagt dem for mig. Og det er fordi, de selvfølgelig ikke findes, og fordi der ikke er noget til det. Fordi hvis man bare observerer, hvad der er nemmest, uden fordomme og hvad fine professorer siger osv., så er de store bogstaver nemmest. Punktum. Der er ikke så meget rafler om. Men man kan have en masse fikse idéer, som lærer, eller har hørt et eller andet, og så videre, og så tror man noget andet. Men hvis man vil gøre tingene på børnenes præmisser, så skal man selvfølgelig starte med det, der er lettest. Og det er uden tvivl de store bogstaver, der er lettest. Men man skal ikke hænge fast i de store bogstaver, man skal hurtigst muligt komme videre. Vi har valgt at gøre det sådan, at store bogstaver er knyttet sammen med det lydrette niveau, fordi så er alt så let og logisk som overhovedet muligt. Og når så børnene kommer til trillord, så introducerer vi de små bogstaver. Ja. Så det er forholdsvis hurtigt. Ja. De skal ikke hænge fast i de store bogstaver. Det er bare, altså hvorfor skal børn dog lære to alfabeter på én gang? Ja. Det er altså nemmere for børn at lære 28 bogstaver end 56 bogstaver. Altså ja. Igen, én ting er det princip, vi kører meget. Én ting ad gangen. I stedet for to ting ad gangen, eller tre ting ad gangen, eller 58 ting ad gangen. Ikke nogen multitasking. Nej. Det skal være let. Ja. Ikke? Fordi allerede der er der nogle børn, der vil falde af. Ikke? Ja. De faldt af allerede fra starten. Ja. Fordi der var altså lige 56 bogstaver på én gang. Det var lidt for meget for dem. Ja? Specielt hvis de ikke er specielt boglige indrettet. Ikke? Så, Hvad synes du om børnestavning? Børnestavning på rette tid og sted, synes jeg er genialt. Ja. Det synes jeg. Ja. Fordi det er unødvendigt at lave børnestavning i starten, hvis man kører alt lydret. Det har jeg. Vi har slet ikke brugt børnestavning. Vi har ikke kunne se, hvordan vi skulle bruge det eller haft brug for det. Nej. Altså når man kører det lydrette niveau, så kan man jo lave sætninger som bo, så en ko, eller kan man tro på piger, og så videre. Ja, så har man ligesom ikke brug for det, nej. Nej, så lader man bare lader man sig inspirere af den slags ord her, så laver man sine egne sætninger. Og det har vi kørt i nu i 15 år, og sådan nogle ting, og det fungerer super godt. Når vi så kommer op på drilleordsniveauet, altså hvor det bliver ulogisk, så kan det være befriende for børn, at de bare får lov til at give los med at skrive, uden at det skal være så korrekt alt sammen. Det kan de godt blive sådan lidt hæmmet af. Ja. Det har jeg i hvert fald oplevet. Når de så skulle skrive fristil, så skulle de hele tiden spørge, hvordan staver man det? Hvordan staver man det? Og ved at få spat af det. Bare skriv løs. Skriv lyden så godt I kan. Men det er ligesom sådan en lille niche, hvor de får lov til at bare være kreative. Det synes jeg er genialt. Og så går vi tilbage til det normale læser- og stavearbejde, hvor alt som skal være i orden, kan man sige. Men jeg bruger det som en slags fristed for børnene i materialerne. Ja, fordi det er også der, hvor man netop udvikler sig kreativt, hvis man ikke hele tiden er bange for at lave fejl. Præcis. Hvilket jeg synes også er et stort problem i folkeskolen, at man, der bliver meget fokus på, at man, altså man ikke vil sådan træde frem og lave en fejl. Skræk. Ja, og det gør, det hæmmer mange i at udvikle sig. Præcis, og det er børnestavning rigtig godt til. Du er god nok, som du er. Det er godt nok, det du skriver. Og hvis du er en god elev,
når du laver børnestævning, så er du en elev, der skriver rigtig meget og har det rigtig sjovt. Det er ikke fordi, du skriver alt korrekt. Det er vi sådan set ligeglade med. Du skal bare skrive rigtig meget. Og det er jo faktisk sådan, også for os andre, at når man beskæftiger sig med noget og gør det rigtig meget, så bliver man jo bedre og bedre til det. Det er jo det. Sådan er det. Det er jo det. Og med hensyn til børnestævning, der er det sådan, at hvis du læser rigtig meget, og samtidig skriver rigtig meget, så får du hele tiden, når du læser meget, så får du hele tiden de rigtige stavemåder ind i dit sind, i hovedet. Og til sidst kan du se, at når du så skriver et eller andet, at det ser forkert ud. Nå, det ser, jeg ved ikke lige, hvordan det staves, men det ser i hvert fald forkert ud. Okay, og det er fordi, du har læst så meget. Så læsning og stavning, det er meget tæt knyttet sammen. Ja. Jamen, det er rigtigt, og det er også det, vi oplever nu. Ja. Hvad med ordblinde? Er det noget, hvor man kan bruge dit materiale, eller er det noget andet? Fordi nu ved jeg, at du nævner ADHD og DAMP, og mange af de her diagnoser kan... Altså, ordblinde, der har... altså, det, hele det her, det startede jo sådan set med, at jeg fandt ud af, at alle kunne lære at læse. Ja. Og så er det klart, at så var der sådan en valgfart til mig dengang for mange år siden af ordblinde børn, såkaldt ordblinde børn, som lærte at læse. Okay, fordi fordi at hvis man kører tingene gradvist, hvis man kører tingene én ting ad gangen, og man ikke går op på et nyt niveau, før man behersker det niveau, man er på fuldstændig, så er der ikke nogen, der falder af, hvis man øvrigt har de rigtige trappetrin. Det skal man selvfølgelig have, ikke? Ja. Som ikke er for stejle nogen af dem. Så man har de rigtige trappetrin, som indikerer en naturlig læseudvikling, så lærer alle at læse. Det er også det med at dømme nogen til at være en diagnose, og hele tiden det med, at man siger til nogen, at du er den her person, og du kan ikke ændre dig. Altså, det er jo også det, der er et stort problem. Jeg kan ikke være mere enig. Altså, det er fuldstændig rigtigt. Og alle de der diagnoser, der er i tiden. Åh, jeg bliver så træt nogle gange. Altså, det er jo blevet en lille pengemaskine. Ikke? Ja. Altså, det er slet ikke mig. Altså, jeg er sådan mere, okay, lad os nu gøre det ordentligt, i stedet for at sige, du falder lidt udenfor, du har lidt svært ved det. Diagnose. Okay, ja. Nej, du har nogle andre kvaliteter. Du skal bare have det på en anden måde. Vi repeterer lige med dig. Vi skal lige have lov til at blive der og lige trække vejret på det trin der, indtil du behersker det. Og så går du videre. Og pludselig er der ikke nogen diagnose mere. Så kunne han godt alligevel. Ja. Altså, hvor mange såkaldte ordblinde har jeg da ikke haft, som bare skulle lige have lært bogstavernes lyde? Trin 1 på læsetrappen. De kunne ikke bogstavernes lyde. Og de har aldrig fået nogen succeser med at sætte bogstavernes lyde sammen. Altså, come on. Ja. Det er så simpelt nogle gange, så det er næsten at tude over. Ikke? Jeg vil gerne nævne meget, også i den forbindelse, meget spændende ting, som jeg læste på din hjemmeside, om jeg tror, det er noget nyt, men omkring kosten. Ja. Og nu er kost noget, vi går virkelig meget op i hjemme hos os, og jeg synes, det var meget spændende og meget modigt, hvad du har sat på din side omkring, hvad kosten har af betydning for indlæring.